Hvad så, folkens? Og velkommen til den her video. Der kører vi med Oscar Bausager. Hey. Skal train on a downhill bike. Så vi kører på hans e-bike. Super fed. Og så trækker vi ham op ad bakkerne. Så vi skal bare se, om vi kan ligge og køre lidt laps. Så det bliver pisse godt. Følg med. Den er lidt tung at få rundt, den her e-bike. Nej, hvad her? Oscar han er stunget af. Den er satme stabil i luften. Sådan en e-bike her. Send it. Vi er oppe på toppen ved Død Ko og min ven Simon. Og jeg ved ikke, om man kan se det. Det blæser rigtig meget heroppe. Okay, man kan ikke se på kamera, men det blæser. Det blæser meget. Men jeg tænker og håber, at det er fint, når man lige kommer lidt længere nedad. Så ja, men det er sjovt at køre på e-bike. Lidt, den er lidt tung at få rundt, men det er pisse sjovt. Der er mange blade. Vi går op på Highline her. Sliding. Lækkert. Yeah. Wow. Jeg føler ikke, jeg fik bømmet så godt. Ja. Ja. Men den er bare en monster truck over alt det der. Og den føles overhovedet ikke tung, for jeg har været til e-bike nu. Det var meget bedre. Så
er vi lige kommet lidt længere op. Vi kører lige bunden af min ven Simon igen. Og nu smider vi den her chest mount på Oscar. Jeg vil lave et race POV, hvor jeg lige tager ned igennem bunden af min ven Simon, og så ser jeg, hvad det kan. Let's go. Ja tak, det bliver fedt. Send it! Let's go. Af en eller anden mærkelig grund, så slukkede videoen bare lige der. Så det er super træls, men der er ikke noget, vi kan gøre ved det. Men det var mega fedt at prøve at køre på e-bike. Noget, som jeg aldrig har prøvet før, at køre på en mountainbike. Og det fungerer egentlig virkelig, virkelig godt. Fordi at du kan ikke mærke, hvor tung selve cyklen er. Kun i sådan stabilitetsform. Fordi når du kører nedad, det er ikke sådan, du kan stadigvæk godt bunnyhop. Selvfølgelig er det ikke helt lige så effektivt, men det er stadigvæk rigtig godt. Sådan. Det er jo meget bedre, end jeg troede i hvert fald. Så det var mega, mega fedt at prøve det. Så var det også sjovt lige at prøve at køre på downhill-cykel. Det er selvfølgelig også sjovt. Men det var simpelthen hele den her video. Så hvis I godt kunne lide videoen, så smid et like og subscribe. Og så ses vi bare i næste video.